I den video her vil vi prøve at vise dig lidt om, hvordan Slide.it fungerer. Slide.it kan hentes fra Android-markedet og koster lige omkring de 20 kroner. Slide.it har man mulighed for at indstille på rigtig mange måder. Her for eksempel til højre i toppen, der kan man nu se, at den er slidet over på Slide.it som blå. Trykker man på den, så slider den over på ABC, som så bliver blå. Og indikerer, at man kan taste ordene frem, som man har lyst til at skrive. Trykker man igen, kører den over på Slide.it og bliver blå. Nu har man muligheden for at bruge tastaturet som Slide.it. Det går ud på, at man for eksempel, hvis man vil skrive hej, starter med at holde fingeren på H, holder fingeren på, mens man trækker den op på E, og trækker ned på J, og slipper. Her vil den så komme med nogle forslag, hvis man kommer til at slippe fingeren på det forkerte bogstav. Her vil den så mene, at jeg vil skrive hej, og det var det også, så jeg trykker bare på den, og den sætter det automatisk op i tekstfeltet. Sådan fungerer det egentlig med, at man kan skrive på den måde. Når man først har vendt sig til det, kan man skrive lynhurtigt, og det fungerer super godt. De andre symboler tilgår man hernede i venstre hjørne. Her får man talkombinationer frem, og man får også nogle symboler frem. Og trykker man her, så kan man se, at der er fire sider, og viser, hvilken side du er på. Og når du har fundet det symbol, du gerne vil have, så klikker du bare på det, og så vender den selv automatisk tilbage til tastaturet. Ind under symboler har du også mulighed for at klikke på den her, der indikerer smiley. Så kommer der en hel masse smileys op, som man så hurtigt bare kan klikke på, så indsætter man den op i tekstboksen. For at indstille Slide.it skal du gå ind under indstillinger, gå ned og finde den, der hedder sprog og tastatur, find Slide.it, og herinde har du mulighed for at indstille og opsætte Slide.it fuldstændig, som du har lyst til. Herinde har du også mulighed for at sætte, hvilket sprog der skal være. Og man har også mulighed for at hente forskellige sprogpakker fra Android-markedet. Her har man mulighed for, om der skal være lyd og vibration på, når man trykker på tastaturet. Så herinde er der rigtig mange indstillingsmuligheder i, hvordan man gerne vil have Slide.it til at se ud på sin Android-telefon. Skulle du have nogle andre spørgsmål omkring Slide.it, så er du meget velkommen til at gå ind på vores forum. Det kunne også være, at du har brug for hjælp, at dit tastatur ikke helt vil, som du gerne vil. Så vil vi prøve hurtigst muligt at besvare dine spørgsmål.